Hej og velkommen til vloggen i dag. Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i, men jeg prøver lidt dronen herudefra. Jeg tror ikke rigtig, det er muligt med alt det metal, der er sådan i bygninger, der er i dem her, men ja, hvad med drengerøv, man tør ikke, eller man overgår ikke rigtigt at gå ned. Men Mathias, han kommer nu her. Hvad siger du? Er du ude at lave pølser? Nej. Åh, så er det mig. Kom on. Så det skal man ikke gøre. Det skal man lade være med. Inden for hvad? Inden for en uge, så er jeg både smadret mit objektiv. Der koster 6.000. Og så lige smadret min drone. Og den der drone, den kommer sgu ikke op at flyve igen. Og den koster 9.000. Men der kommer lidt, går lidt. Er det ikke sådan? Fuck, er det idiot. Nå, nu skal vi over til XL-møbler, der hvor jeg har købt min sofa. Jeg tænkte lige, vi går lidt over, og så ser vi lige, hvor meget det fylder det der. For vi skal ligesom have... Jeg muligvis skaffe en bil, men vi skal lige finde ud af, hvor meget det lort, det fylder sofaen af det. Det er, så vidt jeg forstod, så er den ikke, den er ikke samlet, men den er sådan i tre dele. Så man bare skal slå de tre dele sammen. Men nu får vi at se. Det fylder sikkert rum meget. Ja. Og så var han sådan. Åh ja. Det er mærkeligt ud. Man kan sidde og glo for meget på hinanden. Aha. Jeg synes, jeg har lige glemt at sige, at hvad hedder det, du skal jo hjemme og bære det op. Det ved jeg godt, Kasper, men, men du har nok ikke mit selskab resten ikke, af dagen. Det gør jeg ikke, Kasper. Du har nok ikke mit selskab resten af dagen, for jeg vælger nok bare at køre med Ramos tilbage. Åh, okay. Men så kan jeg sætte i min sofa. Ja. Så har vi fået sofaen op. Jeg synes lige, at I skal prøve at se dronen. Jeg er rimelig sikker på, at den er... At den kan ikke reddes. Det... Det var nok det dummeste, jeg har gjort i meget lang tid, så der. Så er dronen hans her. Der er ikke noget kamera på den mere. Den ene motor, den er røget af. Batteriet er røget af, og den har fået nogle rimelig hissige skrin der. Og den har fået en bue der. Så ved siden af, der lå kameraet. Med sit ND-filter, der er ikke gået i stykker i det mindste. Men der er kameraet her, som den er røget af. Og så, ja, så er der nogle propeller, et batteri, der stadig blinkede, så i batteriet, det kan stadig lyse. Så, men jeg tror ikke rigtigt, man skal nok ikke rigtig bruge det. Det har også fået nogle slags ris og nogle ordentlige buler der. Det eneste, jeg egentlig har nu, det er en ny, er det stadig en controller. Jeg tror bare, den skal hænge op. Den skal bare hænge. Det er et trofæ for, hvor idiot man kan være. Så skal man, jeg kan hænge op, og så skal den huske mig på. At man skal ikke lette sin drone fra en altan, eller i hvert fald ikke prøve at lande den på altanen. Det gik fint nok, da jeg skulle lette den. Det var bare, da jeg skulle lande den, der gik det sgu ikke så godt. Super. Er det lige for sjældent, jeg ser mig selv udefra? Det er ikke en trolde. En bams. En bams. Det er en trolde, du gør. En bjergetrolde. Ja, du kan bo under en bro. Sådan en lille bjergetrolde. Ej, han er står bare til chiller. Der er ikke noget lyd. Nej, nej. Hvad kan man se den der? Jeg ved bare, at jeg siger, fuck. Det går bare fra 0 til 100 på ingen side. Ej, jeg havde rigtig meget hjertebanken der. Det ser ikke sådan ud. Det sker nu, tror jeg.
Og du er sygt nøje på det, kan man godt se. Nej, så cutter den bare signal lige ind. Ej, nej. Hvor ærgerligt, mand. Ja, så den her, den er fejl. Nej, hvor ærgerligt. Nå, vi tjekker lige klippet fra dronen der. Man kan, den cutter lige ind, at det styrer der ind i siden af bygningen og rører fire etager ned. Men altså, i det mindste så ramte den ikke min underbog, fordi det var rimelig kåret. Er det så, at de ikke sad udenfor og drak kaffe? Hvis de har siddet udenfor og drukket kaffe, så lige fået en drone i hovedet. Velkommen til. Så er sofaen kommet op. Det var rimelig nemt. Det var bare lige at skrue, hvad hedder sådan noget, pedalerne, skulle jeg så sige, fødderne på, og så bare lige klænge dem på, så var den lavet. Det var dejligt. Nu skal drengene her, de skal lige have noget med. Og så ved jeg sgu ikke, hvad der skal med at ske i dag. Og jeg tror sgu ikke, jeg er opdateret længe. Vi var nede og gav lige burger til drengrøvene jo, fordi de hjalp med at bære det hele op, og jeg har fået samlet sofaen, der viste jeg vist. Nu klokken 11:30. Jeg har klippet den sidste video færdig. Jeg skal have klippet til Benjamin, og det er Crater. Det er ikke Jønsson, eller hvad var det mere, I havde gættet på. Mad Nagel. Ja, det er ikke dem i hvert fald. Nu skal jeg... Jeg skal lige have klippet den sidste færdig, og så har jeg lige bestilt noget mad selv, som jeg sagde. Inden på Hungry. Det er meget lækkert, at der er nogen, der leverer ud til 2:30 om natten, dem her. Så jeg håber, at det smager godt nok. Yes, det blev godkendt. Der kommer med en halv time. Så klokken 12, der kommer min aftensmad. Super. Men ja, jeg vil få redigeret færdig, så jeg er nok lige tilbage. Så er der fandme med nachos, mand. Klokken den er kun lidt over 12. Natmad. Ej, det er faktisk som en aftensmad. Nå, man får slukket skærmen. Jeg går lige ud, hvor der er lys. Jeg har fået aftensmad nu. Og jeg vil slutte vloggen af her for i dag. Ja, jeg nåede da at få hentet sofaen og få sat den op. Den ser dejlig ud. Jeg fik ikke hængt lampe op, som jeg sagde, jeg ville nå. Men ja, jeg tror, jeg har fundet en kammerat, der kan hænge dem op. Jeg fik smadret min drone til 9.000. Det er selvfølgelig også noget at have noget på en dag. Men det sker. Jeg har faktisk ikke... jeg er faktisk pisse ligeglad med at smadre den. Selvfølgelig, det er spild af fucking penge. Men... Det er bare materielle ting. Altså, det, jeg er glad for, at jeg ikke har ramt nogen, fordi jeg skulle være en idiot. Det synes jeg mere. Altså, jeg kan ikke bebrejde nogen som helst andet end mig selv for at være en kæmpe idiot. Så ja, det er ærgerligt, at klippet det gik ud. Ellers så kunne der lige have været en lille viral video der. Men jeg tror, det er et eller andet. Jeg ved ikke, hvor fanden det gik ud lige, inden den rammer. Så man ser ikke engang, den, du ved, lige røver rundt der lidt håbet på. Men den er totalt smadret. Den er sgu ikke der motor, den er røget af og sådan noget. Så der er sgu ikke så meget redde der. I morgen, der er det... Dag 365, så har jeg vlogget i et helt år. Ja. Og jeg tror ikke, I skal regne med det store i morgen, men det får jeg se der. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej hej.